Hej, så folk så velkommen til en video. I dag er det så torsdag. Nej, ikke torsdag. Det er lørdag. Men og i går var det fredag. Jeg glemte at streame noget random gaming op. Den tager jo på mig. Jeg var en kæmpe stor klods. Så. Hvor fanden? Og der. Hvordan ser det ud? Jeg har den på normal. Godt lige en gang, så startede jeg altid, så havde jeg den altid på pro. Men jeg havde så enchantet lidt. Jeg har lavet en fucking helt del meget siden sidst. Undskyld, men jeg har lavet fucking meget. For eksempel har jeg lavet den her Nether Portal. Og så har jeg lige lavet det her soveværelse. DWD. Og så har jeg lavet den der. Og den der. Med en enchanting table. Og så har jeg enchantet. Og så nu har jeg så fået 2 Fortune. 3 bøger. Det var for 2 af. Og så en Silk Touch. Og dem har jeg enchantet. Og den. Ja, så er der det her. Jeg tænker lidt, det er fordi, det er jo episode 6, og hver 7. episode, så er det sådan en støtte episode. Og så tænker jeg, at vi kan mine lidt det her. Men jeg tænker også, at vi bare skal ned og mine lidt, og I kan lige se. Jeg har brugt 8 diamonds, og jeg har 5. Så jeg kan selv regne ud. Jeg havde næsten råd til at sætte diamond armor. Men jeg kom med en ny texture pack. Nu skal vi have gjort kål på det her lava en gang for alle. Og bare lige min fortune. Træ. Den her episode bliver nok ikke så lang, men håber I kan lide den alligevel. Alligevel. Håber jeg I vil. Au, for fan. Ah! Det er lørdag morgen. Jeg skal juice senere. Sammen med min SFO. Det er afslutningen. Nej.
26. Oh shit, lag. Lag! Lag! Jeg kan ikke forstå, at jeg kører så lidt små FPS. Wow. Sådan der. Bedre. Lag 15. Nu er vi så i lag 14. Bare lige kom ind. Damn. Tak. Tak. Tak for det. Skal du huske at spise godt? Ja. Det er min master. Kom ind og med noget havregrød. Og her har jeg for eksempel fundet nogle diamonds. Deroppe et sted, så er der sådan derovre. Kan vi prøve? Nu skal vi se, om det virkelig er nok bag den her. Det her svært, det er bare super. Everything is awesome. Og der er sådan muligt iron og alt muligt scheisse lækkert her. I love it. Jeg skal lige prøve at smage. Godt som altid, når min moster og mormor laver det. Oh shit, den blev smadret langt væk. Og mit øre. Og jeg ved ikke, hvorfor I lige skal vide. Jeg ved ikke, hvorfor I lige skal vide det her, folkens. Men jeg har en lille smule OCD. Jeg synes ikke, der er noget galt i det. Jeg ved godt, at det er spild af XP, men fuck it. Enchanteren var igen fuldstændig ligegyldigt.
Jeg vidste det. Undskyld for den smil. Jeg skulle lige lyse. 2 minutter tilbage. Nå, det er det der. Anden side. Det der pølse noget. Take. Nu skal jeg bare holde min kjole. Nej, nu er det der. Åh. Men det kan jeg lige have været. For fanden, det er det. Er det ikke? Her tror jeg mine diamonds, de var. Ej, lol, jeg har haft den der side åben. Eller det der, hvor man kan se koordinater og noget. Den har jeg haft åben lidt tid. Fordi jeg godt kan lide at kigge, om jeg er diamond-leg. Og så kan jeg simpelthen komme til. Det ved jeg ikke, om der kan, men vi miner bare videre. Der er et halvt minut tilbage, Master. Jeg tror bare, at hun gerne vil vide. Han sætter tilbage. Nå. Jeg ved ikke, hvorfor det lignede, men jeg troede lige, at det var fucking diamonds. Så var det bare fucking shit. Men mange gange tak fordi I kan med på denne video. Håber jeg også vil se min næste video og min alle andre forrige videoer. Sodavand Gaming ruller ud. Hej!